Hej. Jeg er her kun for at starte den her med at undskylde over for den kommende adfærd, der ligger for dagen. Jeg vil gerne starte med at sige, at det er Brian. Det er fredag. Han har muligvis glemt at tage sin medicin i går, og han er bare i godt humør. Eller han er overgivet. Yes. Jeg undskylder og håber, I bliver hængende uanset. Men vi skal nok prøve at tone den lidt ned, mand. Men ja, det er fredag. Og fredag kan gøre nogle mærkelige ting og sager ved ham her. God fornøjelse. Godmorgen. Yeah, det er fredag, og du er landet på den danske brumbasse, min station, min kanal. Velkommen til. Det gik da helt i givet. Mit navn er Brian, du er landet på min brum. Det kan jeg bare slet ikke, det er fredag, jeg er så glad. Det er sgu da rigtigt, barn. Prøv lige at være negativ. Slikativ. Så jeg fik hun lige en lussi med kameraet. Det var bare crazy shit lige der, lige fra monsterne. Far, gå væk! Nej, far, gå nu væk. Hold da kæft, det er sgu da mit køkken! Au, far! Nå, jeg fik bare en lille tæsk fra monsterne. Så har jeg det rigtig godt, så er fredagen bare ult. Fredagen kan ikke blive bedre nu. Nu kan det kun gå ned ad bakke. Shit lort, jeg går i seng igen. Får du massakreret den mælk der fuldstændig, eller? Jeg kan ikke åbne. For helvede, barn. Altså, en gang imellem, ja. Farvel. Ja, farvel YouTube. Jamen, jeg gider ikke sådan noget YouTube der om morgenstunden. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det er så svært at åbne en mælk, men smadren, det kan hun sætte. Ja. Jeg prøver lige at åbne den i stedet for. Sådan. Du har bare lige vist mig i strøbningstøj på. I strøbningstøj? Ja. Altså, hellere noget tøj end ingen tøj, ikke? Og i det her tilfælde, så bliver det strøbningstøj. Det er min glas der. Så skal vi lige kigge lidt op. Ja. Ja, men altså i dag, så skal vi som altid med min datter ned på stationen og smige hende af, og vi skal køre hende ned, og vi skal lige have noget morgenmad først, inden vi tager nogle steder. Yeah. Så er der meldt til dig, Stumme, værsgo. Vent, jeg prøver ligesom lige at finde ud af det her nu. Og ja, det er også mega svært at finde ud af. Oh my god, er bare så svært at finde ud af, at jeg har store armebevægelser. Nej, det har jeg faktisk ikke. Du er en lille væsen. Tag dig sammen. Jamen, jeg kan ikke få lov. Jeg stiller mig lige i vejen, så I skal døje med sådan noget, fordi det er der ingen grund til. Det er der ingen grund til. Jamen, det er der ingen. Nej far, nej, jeg tror lige du ødelagde min mascara. Oh my god. Så røg hendes morgenmad, så har hun ikke tid til den længere. Det siger hun. Nej, jeg er dumme nu. Nå, så den var ikke så ødelagt, som du gik og reklamerede med. Det kom med din trøje nu. Det er det gør. Du kan bare lade være med, du kan bare lade være med at komme herover, for du gad jo ikke, og du sagde forvel YouTube, og du var mega ond og sådan noget. Du var mega ond med YouTube. Stærk YouTube, folket. Ja, men... De tuner ind for at se dig, så hvad gør du? Og så tænker jeg, at hun smadrer, altså. Jeg vil gerne se på dem. Jeg vil bare ikke se på kameraet. Det har ikke en flot farve. Eller jo, det har det faktisk. Det er sort, og hvad går du i? Hvad putter du på øjnene? Brun! Jeg har lidt lort på bosser. Nå, men... Vi er der, hvor vi skal have noget muslim på. Jeg kan lige så godt lige starte den ordentligt. Skal jeg ikke gøre det i stedet for? Ellers så bliver jeg da ked af, tror jeg. Jeg tror et eller andet sted, jeg bliver ked af det indeni. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Sådan, så har jeg mere ro indeni, for det der andet, der det gik da helt i givet. Jeg ved da ikke lige, hvad det gik ud på. Nej, det er nødt til at vise, det er sjovt. Sådan der. Så er din video pissekedelig. Yes. Kan du have det rigtig godt, til vi ses igen? Kan du have det rigtig godt? Til vi ses igen. Kan du passe på dig selv, når jeg nu siger moin? I skulle være der for 2 sekunder siden, men sådan noget skal jeg ikke snakke om. Det er bare sådan set svært at nå samme kameraet op til et split sekunds øjeblik. Men det var fordi, jeg havde det selv sjovt. Enormt sjovt, som altid. Kirsten, hun sad lige den kurv der. Og så spurgte jeg, nå Kirsten, hvad skal du så lave i dag, Kirsten? Det samme, jeg laver hver aften, eller hver dag, Brian. Prøv at overtage verdensherredømmen. Jamen, så må du nok heller komme ud i dit bur og tænke lidt bedre, for det går ikke særlig godt for dig. Der var det meget skægt, ikke? Nej? Okay. Min datter, hun har lige noget, hun gerne vil sige til jer. Glædelig 1. december! Men det har hun allerede glemt igen. Det gik simpelthen så stærkt, hun nej, har. Hun har virkelig en teenage-hjerne, den barn, der, den har. Det er sådan, at det er ved 12 år. Sådan er det ved 12 år. Men altså, det kan man ikke gøre ved. Det er sådan, man er født og opvokset, ikke også? Det er ikke ens egen skyld for delen. Altså, det er jo forældrenes skyld. Åh, jeg skal altid kigge ind ad. Hold nu kæft, din... Og der var det, jeg vil sige noget grimt. Vi skal herhen, og så skal vi aflevere den der barn. Det har vi glædet os til hele vildt.
barn. Vi har glædet os til at aflevere barn, helt vildt barn. Og der barn, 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 barn. Brems, stop, stans, brems, parker. Ud med barnet. Emma, jeg har travlt. Jeg skal videre. Du havde så travlt. Du havde så travlt med at stresse mig hele morgenen, ikke også? Nej, det gider jeg ikke. Nej, jeg gider ikke kameraet. Jamen, så må du skride. Og se at komme afsted for sat. Eller lad det gå vildt, så din far kan komme på arbejde. For jeg gider fandme heller ikke barn i min bil. Min apropos. Sure barn, kom så her. Det er sådan der. Kan du have en god dag, din lortunge? Ja. Vi ses. Yes. Nej, hun gider ikke i dag. Jeg gider ikke i dag. Nej, men det gad hun hele morgenen. Sjovt nok. Underlig barn. Husk nu at komme ind og så få det varmen, ikke også? Det er ikke nemt med børn. Jeg siger, det er ikke nemt med børn. Det er det bare ikke. Om du ønsker det eller ej, så bliver det aldrig nemt med børn. De ser så søde ud, mens de ligger i vuggen. Og så når de engang bliver store og larver larm, ligesom den derovre. Oh my god. Oh my god. Det bliver aldrig sjovt. Vi reverser lige. Så tager vi en chance. Ah, det kunne vi. Sådan, så er vi dem, der er rullet. Og så kan bus nummer 2 linje der lige have lov til at have lidt plads til sig selv. Helt buttet sig lidt for sig selv med sig selv på. Men det er fordi, de ikke har saltet og ryddet ordentligt derinde. Vi skal selvfølgelig hjem til bussen. Og det er glædeligt 1. december. Det fik jeg altså ikke selv sagt til jer. Det ville jeg gerne have sagt her i morges. Men jeg havde sat mig det for, men det kom jeg fra igen. Fordi jeg skulle drille min datter, og fordi at jeg skulle dit den, og jeg skulle datten og have morgenmad. Og jeg ved ikke, hvor tiden den blev af, men den rendte faktisk ret stærkt fra os i dag. Trods at vi har det samme rytme, samme system hver eneste morgen, alligevel så er nogle steder, der bruger man bare lige lidt mere tid, end man gør andre steder. Og det er frygteligt. Hvor kommer det fra? Jeg ved det ikke. Det er uhyggeligt, og ja, det er så det er rigtig uhyggeligt. Godt. Jeg er den, der er smuttet, og så ses vi over i Busalusa. Yeah. Godmorgen, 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 godmorgen. Det har jeg da sagt noget, det har jeg da sagt noget. Ja, det er fjollehud. Hvad skal vi så starte? Jamen det ved jeg ikke. Der kommer en Tausa. Der kommer en Tausa, den skal vi lige hilse på. Vi hilser lige på Tausa. Han er klar, 3, 2, 1. Hilser på Tausa. Sådan, han havde sit kaffekrus i hånden, og der er skud, skipper. Jeg kunne mærke, at min datter, hun var i godt humør i morgen, så jeg kunne mærke, at hun var klar på at blive drillet og generet. Og hun sagde sågar også selv, at starten, den skulle med. Starten, den skulle med. Det der, hvor hun står for test på numsen og alt det der, og jeg driller hende og sådan noget. Og så hun siger, au! Og så sidder jeg og tænker lidt, jamen altså, vold mod børn er ikke godt. Jamen det skal med alligevel, det er mega sjovt. Nå. Men så må jeg så lægge det ind, enten når jeg har sagt godmorgen, eller efter jeg har sagt godmorgen. Det giver lidt det samme bredt, tror jeg nok, inde i mit hoved gør det. Men jeg ved ikke, om det gør for jer. Men det var lige meget. Situationen er bare den, at min datter, hun synes bare, det kunne være mega smart, at jeg ligesom havde gemt den og brugt den. Det gør. Min datter, hun er i godt humør, så skal det gemmes, så skal det bruges. Og min datter elsker at sidde og se sig selv. Hun spoler igennem videoerne for at kunne se sig selv. Hun er syg ligesom mig. Jeg elsker også at se på mig selv, mand. Altså, jeg tror ikke, det ævel der, det falder ikke langt fra stammen. Det er sådan lige... Ja, ligger lige der. Yes, det gør jeg nemlig. Jeg er på vej ud for at hente pensionister. Jeg har sat skolebørn af. Og ellers vil jeg bare sige godmorgen. Først er det glædelige december-agtigt et eller andet. For jeg er så lidt irriteret over det. Og det er grunden til, at jeg sidder med jer i hånden. Den der. Kan I se, der mangler noget? Jeg skulle have siddet herom. Kan I se, der mangler noget? Yes. Brian har været en terminator, en destruktiv djævel, en trælskal, en krabat, en krabyl, en motorbib. Yes. Hvorfor har jeg det? Det er fordi, jeg ødelagde min manafrotto. Min manafrotto, jeg ødelagde min manafrotto arm til at holde min lille kamera. Jeg kan godt høre, der var italiensk over det der, ikke også? Hvis I ikke kunne det. Jeg skal hjemme til at øve mig på det der italiano spaghetti bolognese sprog. Altså ikke fordi jeg har noget mod italiener, det er slet ikke det jeg siger. Rul nu. Jeg er ikke racist. Jeg er bare mørkeregn. Det sagde han ikke det der. Jo, det gjorde han faktisk. Oh my god. Hvad skal vi gøre med ham? Smid ham for løveren. Okay. Men først så pisker vi ham, så smider vi salt i såret. Yeah! Det er løgn, det er gas, I kan tage det. Og hvis I ikke kan tage det, så hører I ikke til på den her kanal. For jeg er en joker. All the way true. Three. Prøv lige at høre på det her. Ah, man bliver da godt humør, det lort, mand! Woohoo! Så er der fredag! Skal være fredag! Se
sindssyg bot, man. Sindssyg bot, nå. Og I får det hele med, man. For at være uhøflig. Det var det alligevel ikke. Det er jo da altid noget, Poul. Du er sådan en flink gæv gutte. Også være der. Men du kan lave en armgymnastik imens jo, det er jo så godt. Jamen, det er godt. Det skulle være så sundt. Ja, det siger vi godt nok. Jeg har sådan en armgymnastik. Jeg kan allerede mærke det. Hold op, det er gist da. Ja. Så er du ved at få nogle store armbøffer, kan jeg næsten gætte mig til. Det går lige i muskulaturen, så er der over dag. Nå, der kom min kollega. Nå, kom min kollega. Sele. Brian, se. Åh, Brian. Din fjollemus! Du har glemt sel hele tiden, Brian, altså! Ja, det er for dårligt. I kan godt se, at jeg har glemt mus om Dracula. Men ja, det irriterer faktisk lidt, den krav, der er. Bortset fra det. Jeg har smidt de der pensionister, ikke også? Og så er jeg på vej over for et tanke. Så jeg tænker lige, vi prøver noget nyt. Plejer vi at have det til at sidde i armen, det kan vi så ikke. Og vi har haft det til at ligge på sædet, det kan vi så heller ikke. Så i dag så tænker jeg, at vi laver en montage. Ligesom vi gjorde med vaskehallen. Yeah! Alle er bare så glade. Prøv at se, hvor glade de er. Woo! Yeah! Woo! Yeah! Woo! Okay, så det gør vi. Det er det, vi gør. Det gør vi simpelthen. Vi laver en montage. Er klar? 3, 2, 1. Montage! Måske muligvis, jeg har fundet en løsning til mit forfærdelige problem, der ligger hjemme på bordet i entréen. Den der roterende kamsketfis der, yes. Jeg var lige over at købe noget toast, og så fik jeg noget middagsmag. Og det synes jeg var en mega god idé for lige at kan køre hele dagen ud i. Så det er bare godt. Det er godt. Jeg vil så sige, at jeg er på vej over mod de fantastiske fire. Det lyder faktisk lidt dramatisk, men det er det slet ikke. Mine fire pensionister. The grey gold, you know. The bloody breaking grey gold, you know. Man kan nemlig, altså, det gode ved det grå guld, ikke, det er, at det er der, du kan hente al din information, det er der, du kan hente din viden ved at snakke med de gamle. Men mindre de selvfølgelig bare sidder og gentager sig selv, og gentager sig selv, og gentager sig selv, så er det ikke så fedt længere. Så er der ikke så meget viden at hente længere, tænker jeg. Men jeg er på vej derover til Suldrup. Det næste, vi skal køre med, det er simpelthen den bitte råd over fra Skibsdag. Jeg prøver bare lige for sjov skyld nærstrege det her. Siger ikke, det kommer til at virke. Nej, det gør det heller ikke. Nej. Lad os bare se. Jeg skal have en sel på os. Men nu skal vi lige koncentrere os om at dreje. Jeg kommer en lille bil der. Ja, det må du faktisk gerne. Det må du gerne. Det er okay. Fordi du holder lidt ind over min hejtrækant der. Så jeg ikke kunne komme rundt ved en og kunne se den nede i spejlet. Men ved I hvad jeg har tænkt på? Jeg har faktisk tænkt på det her, ikke også? Det er sikkert ikke alle, der vil blive enige med mig og sådan noget der. Men det er lidt ligesom dem, der ryger i bilen. Tænder en smøg, sidder med den, mens de skifter gear. Den hånd er stort set ubrugelig, ikke? Det er lidt ligesom dem, der sidder med en kop varm kaffe. Spilder de skidtet, så det er endnu værre. Taber den her, taber den. Så ligger den filmer et stykke tid nede på gulvet. Og så finder jeg lige ud af, hvor blev den af. Og så er der også dem der bare ser og spiser morgenmad, eller spiser mad i bilen. Et eller andet sted. Alt det er egentlig også ulovligt, skulle jeg mene. Hvis det er, at du kun må... Hvis du ikke må have en indhåndsstyring. Hvis du ikke må det. Så er det jo faktisk lidt ulovligt, det vi alle sammen gør. Jo, alle sammen. Bitten, Jensen Knudsen. Der kommer en termdobus, den har den mest syrede farve af dem alle. Orange, sådan lidt kommune farve, orange. Altså, der er ingen tvivl om, man får øje på den, når man får øje på den. Jeg mener, det er den her, hvor jeg har kørselsret, men jeg må kun køre 30. Det overholder jeg så ikke særlig godt lige i øjeblikket. Det er fordi, vi følger med den der...
tysker, der ligger foran. Deutschen, Demokraten, für Fassaden, har de skidt af salaten? Nej. Nå, det var godt. Det var da dejligt et eller andet sted. Så vil vi godt spise salaten også. Fedt. Ja, det var en 30 zone. Og der ser I, hvordan det ser ud. At dem, der kommer fra den jens side, må holde tilbage for dem, der holder... Ja, det er du bare, du. Hold op, jeg bliver træt lige pludselig. Der er alt for varmt derinde i køretøj. Alt for varmt, tænker jeg. Det må være derfor. Det kan kun være derfor. Jupper. Og så er vi på vej fra Jens Day til Nøjes Day. What a surprise. Så kører vi på en røde linje. Ja, det er sådan set grøn, ikke? Men vi ser lige der, Jens Day der. Og så knap den ser herovre. Åh, af med den. Af med den, den giver vi ikke af. Det ved ikke. Men det er lidt optur, hvis jeg måske har fundet løsningen. Monofrotto Armen. Så den kan tages i brug og oven i købet blive spændt til eller efter, så den oven i købet fungerer, som den skal. Det skulle jeg da have taget med herop, mand, så jeg kunne sidde og nørkle med det. Nej, det skulle jeg ikke, fordi så taber de kugler der ned på et sort tæppe, eller en grå bil, eller bus, eller taber kuglerne ned et eller andet sted, hvor jeg ikke skulle tabe dem hen. Det kan jeg godt se, det bliver hurtigt nok i. Det bliver et stort fint nej. Det er nok godt nok at gøre det derhjemme. Yeah. Jeg sidder heroppe og venter på... Jeg holder stille for en stund, ja? Og så sidder jeg og tænker på... Til jer, der ikke ved det, vil det så være en idé at få det at vide? Der er nogen, der kører rundt ude på de danske landeveje og tænker... Åh, hvor er der WC, hvor er der WC, hvor er der WC? Og det er der faktisk, så snart du finder en kirkegård. Det er selvfølgelig ikke realtid det sjoveste sted at besøge. Der er nogle mennesker, der har svært ved den slags, og så er der nogle mennesker, der bare tænker... Jeg skal på WC, og så skal jeg på WC. Se, fordelen ved det er jo sådan set, at hver gang du er ved en kirkegård, så er der et WC. Jeg holder lige her. Yes. Hold lige der. Yes. Og så går man herind. Skal bare sætte løg her, man. Det bliver mega fedt, man. Jeg tænkte, det er sådan et tip, der er brugbart, som folk kan bruge til noget. Det er et tip, der er rart at have til de dage, hvor man netop lige præcis skal på WC, og ikke har et WC. Eller ikke har et WC i indkøbsvognen, skulle jeg til at sige. Se, de har så gang at rydde gangen for dig. Hey? Så det er altså ikke, det er ikke fjollet. Vi kan lige se gangen her. Ser vi lige gangen igen? Nej, hvor er den fin. Den er ikke forandret sig siden, vi sidst var der. Se, de oven i købet er så flinke, ikke også? Og simpelthen lige sætte et skilt op her. Der har du døren til selve ikke WC'et. Mindre med skider i på alle lot. Det er perverst. Oven i købet lavet med reflekser, så man kan se det i mørke, hvis man lige har en lommelygt. Stadigvæk ryddet gang. Altså, det er altså luksus. Det er ikke alle steder, der er varme på. Nogle steder er der. Se, så tager du så simpelthen. Der står ikke noget om, at det er WC. Og så kommer han, og der er faktisk dejlig lun. Jeg har lagt godt ud til dig. Der er vand, og der er sæbe. Og du kan gjøre mig som WC. Hvilket er det, der er behov for. Og det er det, der er brugbart. Det er jo en viden, alle kan bruge til noget. Og især, når vi alle sammen kører rundt ud. Man kan selvfølgelig ikke sige til en buschauffør, stop lige næste kirke, du finder, for jeg skal sove på WC. Den tror jeg, han kører. Men nu vil jeg benytte mig af muligheden, når jeg alligevel er herinde. Og man kan låse sig selv ind. Så det er jo en utrolig rar ting et eller andet sted, som din skattepenge oven i købet går til. At du kan benytte dig af det, når du er på farten. Eller når du er ude at besøge en afgået en ved døen. En gårdsplads eller en gravsplads eller stilen der nu her og sådan noget. WC'er er tilgængelig, og det er en rar ting. Især for os chauffører, for det står vi virkelig at bruge for en gang imellem. Og der er også mulighed for at vaske fingre, så det er bare luksus. Luksus. Jeg er tilbage i Busselus efter WC-besøg og har kørt fra Skibsted til Østerhøjder for at aflevere en bitte røver og hans musikglade væsens sind. Og så er jeg på vej over til Skørping Skole for at hente de store, små, alle former for størrelsebørn, der skal hjemover. Så vi tyrer bare derude. Så har jeg sat alle mine børn af for i dag, det vil sige, så der er ikke flere nu, der er vegan. Ja, digga vegan. Og den surste blev sat af til sidst, altså den, der ikke gider sige noget til mig overhovedet. Solen har været en smuk solnedgang, det har jeg ikke vist jer. Det kan jeg måske stadigvæk nå at vise jer. Det ved jeg ikke. Den har haft den røde kulør, den har været sindssygt flot. Det kan måske. I skifter lige gear for mig, det er så fedt. Gearskift! Og så kommer lige gearskift, så får jeg lige det der. Hvad siger I så? Var det lige smuk? Det var mega smuk. Hun var også smuk. Men det var mega smuk. Monster smuk! Ej, det ved jeg ikke, om der er noget, der hedder, men det gør der nu. Jo, nej. Jeg ved det ikke. Du skal holde øjnene på. På vej hjem, det vil sige, så vi ser Kirsten lige om lidt, vi ser muligvis Emma næste gang, og så er der weekend. Fordelen, så er der weekend. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den på. Jo, det skal jeg faktisk. Jeg skal ud og købe gavepapir og gavebånd, og så skal jeg højst sandsynligt hjælpe min datter med nogle gaver og nogle julegaver, hun skal have købt. Det skal vi også lige have styr på, så hun har styr på de julegaveræs der, fordi det er jo ved at være op over, ikke altså. Det er den 1. december. Ja, det er godt med dig. I får lige dem begge to på én gang. Er du klar? 3, 2, 1, og...
Hunivovov og barnevovov. Barnevovov. Ja, den er der. Jeg ved ikke, hvad vi skulle sætte mere lys på. Den er der. Lægger bare der. Chill on. Hun har fået mig overtalt til, at vi skal på den gyldne bog. Så det gør vi. Vi tager lige nogle nøgler til automobussen. Ja, selvfølgelig tager ikke firmavognen. Tag nu sammen. Hey, hey, hey! Ja, hvad piller du af dig, lille bror? Stikker du af? Nå, så den stikker af dig, lille bror. Nå. Ja, men vi kører nu, og så ses vi op på McDonald's i drive-in, fordi vi kører direkte herfra, altså dertil, og så hjem og æger lortet. Eller hjem og æger det. Vi er dem, der er rullet. Ja, du kan se, jeg er på vej til at tage tøj på. Mit barn, den ligger bare stadigvæk på gulvet og fægeren. Fordi det er sådan noget, børn godt kan lide. Åbenbart, det vidste jeg ikke. Men det var hende, der var så djævelen sulten. Jeg skulle bare skynde mig helt vildt, og jeg skulle bare... Skal vi snart sted, far? Skal vi snart sted? Skal vi snart sted? Det skulle vi så åbenbart ikke. Men du har det røde, Kirsten, så du bliver hjemme. Ja, det er bare træls at være lidt buff. Ind i bordet med den. Thank you. Og hun får som altid lige noget radio. Så hun kan holde sig i ro og mag. Hvad så det? Du er simpelthen så ond. Det gør jeg heller ikke. Du er så ond ved det barn. Nå nej, hunden. Du er så ond ved den hund. Og jeg er så ond ved det barn. Og jeg har rigtig nok tænkt, de går sådan en trip-trap-træsko. Jamen jeg kan godt se det, Det er min egen fejl. Ej, hvor skulle... Oh my god. Nej, jeg tager dine sko på. Nej, men sådan er det for. Play 48. Men hun kan være, jamen det er jo det, der drejer sig om, det er ikke det, før I bliver kvæst deri. Så tror jeg nok lige at tage en lue på, og så ses vi i automobus. Det er fredag aften, jeg har lige fået løn. Så Emma, be det sidste børn. Er det rigtigt? Det er da den første, og jeg har lige fået løn. Det er fag, og det er fredag. Har vi haft sus med lige på den gyldne måde. Kom og vær med. Velkommen til McD. Hvad skal der ske? Jeg vidste. Penge goddag. Jeg vil gerne bestille en kyllingeburger. Hvad hedder det? Hvad hedder sådan en? Er det en Big Tasty Chicken? Big Tasty Chicken? Nej, men sådan en vil jeg faktisk gerne have. Nej, hun vil gerne have en Mac Chicken. Ja, er det så menu? Ja. Ja, og det skal være en mellemmenu. Fordi, det er nej, den ene skal, det hedder Big Tasty Chicken Bake. Hvorfor er det så navn så langt? Fordi jeg lavede om, det står der. Det skal være uden tomat. Nu skal jeg se, hvad har du taget der? Du har taget mellemmenu chicken, og den der, yes, den skal være uden tomat. Uden tomat, ja da. Ja, og det må gerne være en stor menu, og det har du skrevet. Hold kæft, du effig. Og de begge to må gerne være med cola. Ja da. Og så vil vi gerne bede om en et eller andet kyllingeting, du har ved siden af. Du har en anden en også. Vi har en salsa. Yes, lige præcis. Den vil vi gerne bede to om os. Ja da. Og så lige en enkelt dobbelt... Hvad hedder den? Jeg har lavet om på skiltet, jeg kan ikke finde ud af det. Dobbelt super cheese, har I det ikke den? Jeg har så ikke dobbelt super cheese, jeg har en dobbelt cheeseburger. Nå, så tager vi den til 29 kroner. Så vil vi gerne bede om to af de der is der med Smarties i. Vi kan da ikke have is lige nu. What? Det kan vi først med 10. Om en jam, er du... Nå, så sender man bare med post. Ja da. Klart. Nå, jamen så må vi springe det over. Ja, altså det er det bedste, og så har vi kager. Nej, det er bare ikke det samme som is. Det er det bare, ikke? Nej, det er ikke det måde smitter, det ved jeg. Men jeg kan godt se, du er på mere salg. Det er fedt. Men vi springer over. Yes, det er så fint. Det var bare det hele. Yes, tak. Fortsæt mig ved frem til næste video, som nummer 46. Nummer 46, yeah! Hvem siger, han vil vise på kamera? Hvem siger, du skal opføre dig ordentligt? Åh, det sagde jeg. Godnat. Så godt. Nej. Dags! Og vi kan da lige igennem vinduet, hva'? Lige meget. Tak. Hej på jer. De var så søde. Velkommen til McDonald's. Hvad han siger? Hvad skal der ske? Jeg forstår ikke, hvordan han får den presset ind, men det er fedt. Han var der også sidste weekend. Det var fedt. Ja tak. Så sidder barnet der og laver ingenting. Barnet laver ingenting. Oh my god, barnet laver ingenting. I dag vil du gerne. Fedt, man. Smile til dit velkommen til McD. Hvad skal der ske? Det er det, han gør. Det har også taget dig noget tid om at regne ud, hva'? Jeg vil tænke bare lige, hvad? Hvad? Hvad sagde han? Jeg fangte det. Nej, jeg skal arbejde på McDonald's. Det bliver min fremtidige karriere. Nå, det bliver din fremtidige karriere. Wut. De har faktisk skide, de har skide gode arbejdsomstændigheder, og de har undervisningskurser i management og arbejdsfordeling og sådan noget. De har faktisk nogle rigtig gode kurser inde. Jeg skal arbejde på det. Det kan jeg godt stå. Ej, så skal jeg bruge den der hver gang velkomstmagt i en væske. Jeg synes, den er fed. Om man så selv er kommet op, men det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg har hørt den andre steder.
Så det er kun i Haderslev, I kan høre det. Men det er fedt. Han derovre, han er også meget service-minded. Han der står og lidt længe henne. Dag, tak for det. Han der med det der form for sydhår, der. Ja, det korte hår. Tak skal du have. Ja, godt. Er der mere til mig? Ej, du kom. Jeg skulle lige til at sige, det er lige overkanten, så bare kan jeg ikke spise. Det er madspild. God dag. Sådan der, så er vi delen nemt dem, der rest hjemover for at få noget æbæbu med en flue. Pas på stenen, Brian. Okay. Pas på barnet. Okay. Ja, der skal ikke ret meget til. Det har vi snakket om. Altså, det barn derovre. Gå nu væk, Tesla. Hvad fanden? Hun bliver konstant sur henne. Prøv at se. Sådan ser børn ud, når de bliver sure. Kommer der en Tesla ind og en anden Tesla ud. Tesla ud over det hele. Tesla ud over det hele. Det er jeg så ikke enig med dig i. Jeg er bare med at købe. Det er jeg så ikke enig med dig i. Stop buying Teslas. Og jeg synes, jeg siger endnu en Tesla. Endnu en test. Så er vi på vej hjem og får noget at spise, og det glæder vi os til, fordi vi begge to faktisk smadrer sulten efter hånden. Sådan, jeg har fået noget æ, min datter har fået noget æ, og nu er vi i gang med at se film. Og det er Lego The Movie Movie Lego. Den er bare så skæg. Jeg synes, den er hylemorsom. Men tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Så vil jeg slappe af resten af aften.